Nå, velkommen til Copenhagen Sales. Nu har vi nogle af vores rigtig søde kollegaer. Det herinde, det er hvor vi sidder og sælger. Og så har vi de her små mødelokaler, så når man lige er i gang med kald eller ved at lukke en kunde, så kan man lige læse sig ind og få en lille smule ro til det, så man lige kan lukke det sidste vigtige kald og lige få provisionen hjem. Og så har vi jo Nikolaj hernede, der er ekspert med de gamle damer. Hvad er det nu, du altid siger, når du skal have fat i dem? Jamen det er jo simpelthen, som tiden går og klokken slår, så har du faktisk været kunde herinde hos os i rigtig mange år. Og der har vi jo her kebabguruen på hele Nørrebro, der ved, hvor man skal hen og have frokost. Alle steder. Så du kender ikke alle steder, der er hernede om hjørnet? Det gør jeg da overhovedet ikke. Altså, vi har jo vores egen artist her, ikke? Det her, det er jo skud ud til Picasso. Der er jo ikke noget at komme efter der. Men det sidste, jeg egentlig gerne vil vise jer, det er vores tagterrasse. Og det er simpelthen fantastisk. Det er rart at kunne komme herud og få noget frisk luft i vores pauser. Og bare stå og nyde udsigten. Og så når man lige har været ned for meget nede på kebaben, så ligger fitnessuret også lige der. Så her til sommer, så skal vi have sofaer, parasoller og holde sommerfester. Det bliver fucking fedt. Det er det. Jeg håber, I vil være med til at være her og være mine nye kollegaer. Så skal jeg nok lære, hvordan man rigtig sælger. Helt under stemmen nu.